I den her opgave skal vi arbejde med vektordata. Vi skal have set på attributdata. Vi skal prøve at markere med en mus. Vi skal prøve at zoome ind. Vi skal prøve at lave farvelægninger med kategorisering, beregning af længder og arealer og opsætning af print. Jeg begynder med at gå hen på Stifinder og finde den fil, som jeg skal pakke ud. Den hedder cookies.data.zip. Og jeg udpakker alle filer. Jeg vælger at gemme mine data på computeren, på C-drevet og GIS-mappen. På GIS-mappen vælger jeg at lave en ny folder, hvor jeg har cookies data. Og så klikker jeg på OK for at pakke ud her. Nu kan jeg se, at jeg har fået lavet en ny mappe, der hedder Cookies Data. I den mappe der ligger der markblokfiler, matrikelfiler, søer og vandløb. Og vandløbsbredder. Og det er dem, vi skal til at arbejde med. Jeg lukker mine stifinder og kommer tilbage i Cookies. Jeg vælger at åbne vektordata ved at klikke på Add Vector Layer. Jeg vælger encoding Latin 1. Jeg trykker på Browse for at åbne mine filer. Jeg går i C:GIS og vælger min cookies data. Jeg ser de her fem lag, fordi jeg har lavet et filter, der hedder Esri Shape Filter hernede i højre hjørne. Jeg begynder at åbne markblok, og jeg klikker på åben. Jeg får nu et lag med en masse polygoner. De kan have forskellige farver, hver gang jeg åbner, fordi jeg har ikke lavet nogen bestemt farvelægning. Det allerførste, jeg gerne vil se, det er, udover at jeg kan se mine polygoner her, vil jeg gerne kunne vælge polygoner ved at klikke på dem. Vælge, det gør jeg med en funktion, der har en select feature. Der kan jeg vælge ved at bare trække et udvalg henover, så har jeg markeret nogle polygoner. Jeg kan vælge at bare klikke på enkelte polygoner. Jeg kan holde skift-tast nede og kan markere enkelte områder. Jeg har også muligheden for at vælge ved at tegne en polygon. Og det gør jeg ved at klikke med musen. Så kan jeg vælge et område, der ikke er en firkant, men markering ud fra en valgfri polygon. Jeg fjerner markeringen ved at gå hen og klikke på Deselect Features, så er min markering fjernet. Når jeg har markeret en eller flere polygoner, så vil jeg også gerne kunne se dem i attributtabellen. Jeg nulstiller lige min select feature, så den virker på normal vis. Jeg vil gerne se min attributdata, det er knappen her, der hedder Open Attribute Table, eller ved at stille mig på mit lag og højreklikke og vælge Open Attribute Table. Så kan jeg se, at der er fire kolonner i min datarække her. Den første er med bloknummer. Det er en tekstkolonne. Jeg har her et auto year, det er altså et årstal. De står også som tekstkolonne, selvom det er et tal, man ser her, så kan man se, at det er venstrejusteret. Derfor er det som tekst. Jeg har en kolonne, hvor der hedder department, som der også er tekst. Og så har jeg til sidst en, der hedder usage, altså anvendelse, som der er tal, de er højrejusteret. Nu vil jeg gerne se de data, der er markeret, så kan jeg vælge at scrolle ned og se data, der ligger, kommer den første, og der ligger så forskellige hernede af, der er markeret. Hvor mange er der markeret i alt, det kan jeg se for oven. Der står, at jeg har 316, og af dem er de 10 udvalgte eller selected. Nu står de i en skøn blanding hernede af. De er ikke samlet dem, der er udvalgte. Det kan jeg gøre ved at
gå op og vælge en knap, der hedder Move Selection to Top. Så prøver jeg lige en gang at se, der skete ikke rigtig noget, de kom ikke rigtig til top. Og man kan tænde og slukke et par gange, man bliver lidt frustreret. Men klik på en af overskrifterne, og så vil alle dem, som der er markeret, komme op til toppen. Hvis jeg nu vil markere en yderligere, så kan jeg jo gå ud og holde min skifttast nede og markere en mere her. Og jeg går så tilbage igen i min attributtabel og ser nu, at der er markeret 12. Og der er vist 12 her. Jeg kan også markere ved at holde skifttast nede og trykke her, når jeg markerer inde i attributtabellen ved at holde skifttast nede, så markerer den fra start til slut her. Hvis jeg holder kontroltast nede, kan jeg vælge at markere bare en enkelt række ad gangen. Og bemærk, at den markerede række rykker op ned under de andre. Nu har jeg altså markeret 18 filer herinde. Jeg prøver at slukke for markeringen, og så forsvinder den blå markering. Nu vil jeg så bare markere en enkelt her. Holder kontroltasten nede her, og bemærk, at de markerede bliver ligesom smidt op til top. Nu vil jeg gerne se på kortet, hvor de markerede data er henne, så nu kan jeg vælge at klikke på knappen Zoom Map to Selected Rows. Og jeg rykker så her og kan se, at mine data ligger i det område, det er de gule markerede filer, der ligger herude. Jeg lukker igen attributtabellen, og jeg fjerner min markering, og jeg vælger at sige zoom full, så jeg kan se alle mine data igen. Nu vil jeg gerne prøve at farvelægge ud fra en af kolonnerne. Jeg åbner lige attributtabellen, så jeg igen kan se, hvilke nogle der var valgmuligheder, og jeg vil gerne vælge at farvelægge ud fra årstal, det vil sige det årstal, som kortet er tegnet i. Jeg dobbeltklikker på laget markblok. Under Style kan jeg gå fra Single Symbol til Categorized. Kolonnen skal vælges, og det var Auto Year. Der er valgt Random Colors, det vil sige, at det bliver tilfældige farver. Man kan også vælge at have det i en farveskala. Nu kører jeg med random colors, men man kan altså vælge en farveskala. Der er en tom række hernede, som der ikke har nogen værdi. Kolonnen value viser den værdi, der står i attributtabellen. Kolonnen legend viser det, der kommer til at stå i tegnforklaringen herover til venstre om lidt. Det behøves ikke at være det samme. Jeg kan dobbeltklikke på laget her, hvor der står legend her, så kan jeg skrive år foran. Jeg må ikke ændre på værdien, som der står i attributtabellen, fordi den har sorteret de data ud, som der var. Jeg kan prøve nu at klikke på OK, og nu kommer min farvelægning af kortet her, og jeg kan se, at i tegnforklaringen står der så år 2006 på en af dem. Jeg kan gå hen og dobbeltklikke igen og rette tilbage ved at dobbeltklikke inde på feltet og slette, hvor der står år, og så bare klikke på OK. Når jeg zoomer, for at kan zoome ind og se mine data, kan jeg vælge at klikke på zoom ind, så kan jeg trække en firkant og zoome hen over det område, jeg ser på. Jeg kan zoome ud igen. Jeg kan vælge at sige zoom til full, så får jeg hele kortet. Hvis jeg havde valgt et element, jeg går ned og vælger et række elementer her, kan jeg bruge nu knappen, der hedder zoom to selection. Den zoomer hen til dem, der har valgt. Jeg fjerner min selection igen. Her, da jeg kun har et lag, og vælger at sige zoom til lag, og så zoom full, det vil give samme funktion. Men hvis jeg nu prøver at lægge et baggrundskort, et dæmpet skærmkort, og lægger den ned bagved, således her,
vælger den, der hedder Zoom Full, så vil den zoome ud til hele Danmarkskortet, fordi nu har jeg to kort. Vælger jeg til gengæld at markere min markblok, har jeg en zoom, der hedder Zoom to Layer, og så zoomer den ind til laget. Den skal lige vente på, at baggrundskortet bliver læst ind. De to næste knapper, som jeg lige kan forklare om, mens at jeg er i gang med at vente på baggrundskortet, det er at zoome last og så zoome next. Det er fuldstændig som på internettet, hvor man kan zoome frem og tilbage til de ligesom næste og forrige. Hvis jeg nu prøver at zoome ind til det her område, jeg tror lige jeg lukker for udsynet af baggrundskortet, så går det lidt hurtigere. Så kan jeg zoome tilbage, og jeg kan zoome frem. Jeg kan også zoome en gang længere tilbage, den var, hvor jeg havde zoomet helt ud. Så man kan zoome frem og tilbage med de to knapper herhenne. Hvis jeg går i attributtabellen, så var der jo kun de fire kolonner, hvor at, der havde et ID-nummer og så videre. Jeg kunne godt tænke mig en kolonne, hvor jeg også har fået beregnet arealet. Det er således, at når man har med geografiske data, så kan jeg vælge infoknappen, og jeg kan klikke på et element, og der kan jeg også se de oplysninger, som jeg så før i attributtabellen, men jeg har også en mulighed for at se, hvor jeg har klikket med koordinaterne. Jeg kan se arealet beregnet, 68,222 hektar. Jeg kan se, at omkredsen er på 4,6 km. Jeg kan også se, hvor mange linjestykker, der har været brugt til at tegne den her polygon. Og de oplysninger beregnes automatisk for hver enkelt geografisk enhed, når man har tegnet. Så den oplysning vil jeg nu gerne have lagt ind i attributtabellen. Jeg lukker igen Identify-vinduet. Jeg åbner min attributtabel. Inde i attributtabellen har jeg muligheden her for at lave en beregner, Open Field Calculator. Jeg har to muligheder, enten at oprette et nyt felt eller opdatere i et eksisterende felt. I det her lige nu skal vi oprette et nyt felt. Jeg kalder det feltet areal underscore HA. Der må ikke være mellemrum i sådan et navn. Det skal være et decimaltal, og jeg vil gerne have med to decimaler. Her til venstre skal jeg sætte mine formler ind. Her i midten har jeg muligheden for alle de variable, jeg har i formlerne, og herover til højre har jeg en hjælpekasse. Den vil ændre sig en lille smule undervejs. Jeg vil gerne beregne noget med areal. Det er et geometri. Og jeg åbner altså formel inde under geometrier, og kan se, der står dollar area. Jeg kunne også have brugt søgefeltet og starte på at skrive areal, det staves også på area på engelsk, og så vil jeg få den samme valgmulighed. De funktioner, der står hernede, det er nogle, jeg tidligere har beregnet, altså de seneste beregninger. Jeg slukker lige for min søgning igen, og bare går ned og vælger geometri. Og vælger dollar area. Og du kan lægge mærke til, at der er to forskellige med area, men du skal vælge den, der hedder dollar area. Og herover til højre, der kan du se, der står hjælpefunktionen, at jeg skal altså bruge min dollar area funktion. Den beregner arealet i kvadratmeter, men hvis jeg gerne vil have dem i hektar, så skal jeg dividere med 10.000. Så jeg sætter divisionstegnet ind og skriver 10.000. Så får jeg det i hektar. Der kommer hernede et eksempel på, hvordan resultatet vil se ud. Her har den dog ikke taget højde for, at jeg har valgt kun med to decimaler. Her viser den med en lang række decimaler. Men når jeg klikker på, og nu har jeg omkredsen i meter, jeg klikker lige på gem, så er data blevet gemt også her. Sidste del af opgaven er, at jeg skal sætte op til print. Jeg går i projekt og vælger, at jeg vil lave en ny print composer. Jeg kalder den A4 liggende. Jeg har nu igen mit papir. Jeg går over og trækker et
kort og vælger, at det skal fylde det meste af siden sådan her. Jeg har nu fået kort nummer 0 her på siden, og jeg starter med at gå ned og sætte en ramme på, en frame, så der kommer en sort ramme rundt omkring. Kortet er ikke placeret på den måde, jeg gerne vil have det. Jeg vil gerne have rykket det en lille smule op, så jeg går til venstre og tager mit Move Item Content, så rykker jeg lige mit kort en smule til venstre. Så har jeg nemlig plads til at have en tegnforklaring herover til højre. Jeg vil gerne vælge et zoom-niveau, hvor at lige nu er den på 53.600 et eller andet. Jeg vil gerne have valgt, at den skal være på 50.000. Og så er jeg zoomet lidt, en lille smule længere ind. Jeg vælger nu at gå over og tage en tegnforklaring, Add New Legend. Klikker herhen på kortet, og så får jeg en legend. Jeg vil gerne skrive overskriften her, så der kommer til at stå markblok. Nu står der både markblok her og markblok hernede, og det drejer sig om selve overskriften på mit lag. Jeg vælger at markere hernede, og så skal jeg fjerne auto update. Så markerer jeg igen og højreklikker og siger, at den overskrift hernede skal være skjult. Den er ikke skjult herude, men den bliver skjult inde i min tegnforklaring. Jeg trækker nu min tegnforklaring en smule herned mod bunden. Jeg skal have lagt en målestok herhen til venstre. Det vil sige, at jeg tager en målestok her. Add new scale bar. Den bliver beregnet i kilometer. Det vil jeg gerne fortsætte med, men jeg vil ikke have de to, der går til venstre, så jeg fjerner de to left. Så nu har jeg bare en, der går fra 0 til 4 kilometer. Jeg vil gerne ændre den sådan, at den hedder en single box med en linje, sådan så det ikke bliver så markant. Jeg skubber lige boksen lidt op her. Lille smule mere op. Og trækker her til venstre. Jeg glemte en ting, det var omkring min signaturforklaring på markblokkene. Signaturforklaringen viser de forskellige signaturer, der er mulighed for. Men hvis det nu er, at jeg har zoomet ind, det vil sige, at jeg har valgt kun at vise en del af mit område herinde. Jeg ændrer lige herinde, så jeg siger, at min skala skal være 1 til 20.000. Således. Og jeg vælger at flytte mit indhold, således her. Jeg rykker en lille smule op her. Det er bare for eksempel. Nu kan jeg kun se tre farver herinde, men min tegnforklaring viser faktisk fem farver. Nu markerer jeg igen ved at tage vælgepilen og min tegnforklaring. Det er nemlig således, at man kan lave et filter. Det er den lille trak, der er hernede, og så viser min tegnforklaring kun det, som der faktisk er inde på kortet. Eksemplet her, at jeg nu har tre farver herinde på. Nu vælger jeg så at flytte mit kort en lille smule videre herhen, lidt vægelsindet måske, men bemærk nu, at min tegnforklaring den udvider sig sådan, så den har fire farver. Jeg går tilbage i min på mit kort. Jeg glemmer jo hele tiden, at jeg skal have min vælgepil heroppe. Sådan markeret. Og siger igen, at mit kort skal være på 50.000, som det var udgangspunktet. Så får jeg flyttet mit kort. Det var ikke det, jeg helt ville. Selv når man laver undervisningsvideoer, kan det altså godt gå lidt galt en gang imellem. Jeg skal nu hen og vælge Move Item Content. Og så har jeg flyttet det pænt ind på midten her. Jeg skal nu have lagt en tekst ind på, som der vælges med Add New Label. Herinde vil jeg gerne have skrevet en overskrift. Det gør jeg herover til højre, og jeg skriver opgave vektor.
Jeg vil gerne have, at fonten skal være størrelse 16. Jeg skal også have skrevet en tekst om, hvor data kommer fra, og hvem det er, der har lavet det her kort. Der klikker jeg igen på tekst, og vælger at lægge teksten nede under tegnforklaringen. Jeg vælger at skrive her, data fra natur og erhverv. Og så skriver jeg ned under Lene Fischer, marts 2017. Så skal jeg komme af den der. Fonten vælger jeg, at den skal bare være en størrelse 7. Og så bliver jeg lige nødt til at trække den en lille smule længere hernede, sådan så der faktisk er plads til data. Jeg zoomer lidt ind, så jeg kan se, hvad det er, jeg laver. Det er nogle gange svært, hvis det er, at jeg har zoomet langt ud. Jeg prøver lige at rykke, så ser jeg, der bliver plads til data her. Og så rykker jeg hen, således at den skulle gerne flugte herhenad. Så zoomer jeg fuld igen, så nu har jeg min tegnforklaring, min tekst med kildehenvisning, min målestok, og den vil jeg gerne lige have trukket en lille smule længere ned, der. Ah, det bliver lidt for langt, sådan der. Den skal flugte med min overskrift heroppe også, så jeg trækker den lige lidt smule til højre der. Jeg har min overskrift, og jeg har mit indhold. Nu kan jeg så vælge at sige udskriv til PDF, og så kalder jeg den vektordata, og jeg gemmer den jo nede i min mappe med GIS, og jeg havde den, der hedder grunddata, således her. Hvis jeg skal gemme mit projekt, så kan jeg gemme heroppe under Composer og siger Save Project. GIS-mappen, cookies-data, og så var det den, der hed vektor. Og klikker på save, så kan jeg igen åbne det med den print composer, som jeg lige havde lavet før også. Se, hvis jeg lukker, kan jeg igen gå hen og vælge at sige åben. Og så får jeg mit kort ind her, og jeg får også min print composer, der hedder A4 liggende, den var også her. Slut for denne.